Hej, jeg hedder Sigrid Friis. Jeg er spidskandidat for Radikale Venstre. Jeg stiller op til Europaparlamentet, fordi jeg gerne vil gøre en grøn forskel. Fordi jeg gerne vil give en bedre klode videre til den næste generation, dem der kommer efter os. Det kræver, at vi får bremset temperaturstigninger og for alvor får taget livtag med klimakrisen. Det kræver også, at vi får sat massivt ind over på vedvarende energi på hele det europæiske kontinent, så det kan flyde let på tværs af landegrænser. Lige nu der er energipolitik ikke kun klimapolitik, men i høj grad også sikkerhedspolitik. Det er sådan, så vi stadigvæk i dag handler ind af sorte fossile brændsler, olie og gas fra Putins Rusland, og er med til indirekte at finansiere hans krigsmaskine i Ukraine. Så det største og vigtigste problem, jeg vil løse i Europaparlamentet, det er den grønne omstilling, både for fredens skyld og selvfølgelig for klodens skyld. Jamen det er i den næste valgperiode, der er aller sidste udkald, hvis vi gerne vil nå vores klimamål, hvis vi vil kunne leve op til Paris-aftalen, hvis vi vil få bremset temperaturstigningerne, mens vi stadigvæk har en chance. Og det er ikke for at male dommedag eller fanden på væggen, det er bare for at sige, det er altså os alle sammen, der skal leve med konsekvenserne af de beslutninger, som bliver truffet i Europaparlamentet nu. Og der er virkelig noget stort på spil. Det haster, og det er nu, det skal ske. Jeg synes, den største succes i EU i virkeligheden kommer på en meget, meget trist baggrund. Den handler nemlig om Putins invasion af Ukraine, men også en fortælling om, hvordan det europæiske fællesskab faktisk er lykkedes med i meget høj grad at stå samlet, stå skulder ved skulder med ukrainerne i deres frihedskamp, sende både militær støtte, sørge for økonomiske sanktioner mod Putin. Jeg synes godt, vi kunne være hårdere, når det handler om at svække Putins Rusland, eksempel på handel. Men hele grundessensen af, at Europa i meget høj grad har taget ukrainernes kamp til sig og ser deres kamp, ikke bare som deres egen kamp for frihed og demokrati, men faktisk som hele Europas kamp. Det synes jeg er noget af det vigtigste, der er sket i den foregående periode. Den største fiasko, det er, at vi ikke har fået en revideret pesticidlovgivning, og at det forslag, som har været på bordet fra kommissionen og von der Leyen, hun er faktisk endt med at trække det tilbage. Der var ikke opbakning til det, og det begyndte at blive så udvandet, at det næsten ikke var noget værd. Og det synes jeg er enormt problematisk, når vi står i en situation, hvor der i høj grad er brug for at få kigget på pesticidlovgivning. Hvad er det for nogle sprøjtegifte, vi sender ud i vores allesammens fælles natur? At man ikke har kunnet nå i mål om et så vigtigt emne, at man ikke har kunnet finde fælles fodslag om en ambitiøs pesticidlovgivning. Det synes jeg er en fiasko. Jeg synes, et spørgsmål, der bliver stillet for lidt, det er, hvad er det egentlig for et samfund, vi gerne vil give videre til den næste generation? I politik har vi måske tendens til at fokusere på, hvad ligger der lige foran os nu og her? Men jeg tror i virkeligheden, rigtig mange af os er enormt optaget af, hvad er det, vi giver videre til dem, der kommer efter os? Hvad er det, vores børn eller børnebørn skal? Hvad er det for nogle samfund, de skal leve i? Hvad er det for et Europa, de skal leve i? Kan vi give et Europa videre, som er trygt og sikkert, hvor fred og frihed selvfølgelig er grundpiller, også selvom vi lige nu ser en situation med krig på kontinentet? Kan vi lykkes med at lave den grønne omstilling, der gør, at der også er et bæredygtigt samfund og en fornuftig økonomi til dem, der kommer efter os? Jeg tror, at det er ret nyt for mange, det her med, at den generation, der er børn lige nu, faktisk risikerer at arve et samfund, der er dårligere end det, deres forældre og bedsteforældre vokser op i. Det synes jeg er ret tankevækkende, for det plejer at være omvendt i verdenshistorien, at for hver generation er der flere muligheder, bedre muligheder. Og sådan kan jeg godt frygte, at det ikke kommer til at være for de næste generationer.